Det er vinter, men det er lortevejr. Og det betyder, at vi skal være indenfor. Til gengæld er der kommet det her Anki Overdrive, og det ser hamrende fedt ud. Men det ser også næsten for godt ud til at være sandt. Jeg har aldrig prøvet det før, og nu skal jeg finde ud af, hvad det her det egentlig kan. Okay, det er jo en racerbane, men uden at være sådan en racerbane. Skinnerne har sådan en mega fed magnetlukning, så man bare lige klikker dem sammen. Bang! Så hænger de. Det er fandme da smart. Der er sådan en ladeskinne med til bilerne. Der er to biler med i pakken, men ladeskinnen kan lade fire biler. Ladetiden er 8 minutter, men køretiden er 20. Det er da fedt. Der er faktisk nogle ret fede forslag til, hvordan man bygger bane bag på kassen. Jeg tror, jeg vælger at bygge loopback. Den har også en bro. Det ser fedt ud. Vi bygger loopback, Michael. Okay. Med i pakken er der også de her to ben, så man lige kan bygge en ret nem bro. Det er mega fedt. Okay, så fik vi samlet banen, og det var edderhugt med nemt. Nu glæder jeg mig sindssygt meget til at lige at fyre de her Anki Overdrive af. Så er kassen tom, og lad os lige kigge på, hvad der var inde i den. Banen er lagt ud her. Det er den bane, der er nede i kassen. Så var der de to biler og en ladestation, men hvor man kan lade fire biler, så det er ret nemt at tilkøbe ekstra biler. Nede i kassen er der også den her lille, lidt mærkelige ting, men det er en dækrensemaskine, og det er mega fedt, fordi man kan sørge for at holde dækkene rene, og derfor have fuld greb i banen. Jeg glæder mig helt vildt meget til at komme i gang. De to biler her, det er dem, der er med i pakken. Og for at Anders kan få lov at være med, så har vi måttet tage en ekstra bil i brug, og jeg tror lige, at jeg har dips på den her fede røde bil. Og jeg tror lige, at jeg starter med at rense dækkene. Så er jeg nemlig mere greb. Opladningen er ret nem. Sætter bare bilen ned. Sådan der. Og lad mig lige sige det igen. Fordi opladningstiden er 8 minutter. Men de kan køre i 20. Det er da fedt. Mens bilerne lader op, så henter jeg lige appen på min telefon. Og det her det er en iPhone. Så der skal jeg bare lige ind i App Store og trykke download på Anki Overdrive. Og det er noget med, Anders har en Android. Hvordan går det dernede, Anders? Helt fint. Det er jo skide nemt. Første gang, jeg har sat bilerne på laderen, så finder den selv ud af, at de lige skal opdateres, så den er i gang med at opdatere min Skov og min Shockbil. Det er noget med, at bilerne er unikke, men det regner med at finde ud af, når jeg engang får sat på banen og får givet noget gas. Yes, your driver is ready. Godt, Andrea. Så er vi klar, ikke? Select the vehicle. Og der kan jeg så vælge de alle sammen. Så er tilbage. Og der var Thermo. Yes. Der var Thermo. Han er min. Oh. Vi venter lige på, at Stefan han også kommer på. Han skulle lige have lov af sin mor først. Det er så lidt pinligt. Det, der skal ske nu, det er, at bilerne lige skal lære banen at kende. Så når man har bygget en ny bane, så sætter man bilen på og trykker scan. Så kører den lige på omgangen, og så lærer hele banen at kende. Er I klar, drenge? Så trykker jeg begin scan. Altså, jeg trykker ikke på noget, trykker I på noget? Nej, de kører helt af sig selv og scanner banen, ikke? Så de er ved at lære banen at kende nu. Skal vi nok lige have en ekstra omgang? Øj, der kommer lidt fart på. Jeg må se, at de letter hen over hoppet. Wow, så slutter I startbussen. Hvor er det smukt. Okay, så siger min telefon track scanning complete. Og så er jeg egentlig klar til at trykke begin match. Er I klar? Lad os køre. Er I klar? Ja. Godt. Prøv at høre, drenge. Der skal I være skarpere. Prøv lige at se, Thermo ligger fra start. Og der kan jeg lige skifte bane herover. Og jeg har flamethrower. Hvad våben har I? Jeg har en plasma. Track så beamer jeg her. Den får I lige her. Her. Er I klar? Jeg har på. Godt, sådan. Og så skal jeg loade, så kører jeg åbenbart langsomt, når jeg loader. Hvem er den blænder blå i Stefan? Åh, det var mig, jeg trykkede pause, men jeg kan åbenbart pause spillet. Sorry.
Man kan jo, altså man kan tilte telefonen og på den måde skifte bane. Så hvis jeg kører på inderbanen her og tilter telefonen, så skifter den baneretning. Så det er noget med, hvis jeg lige skal hugge dig af, Anders, så kan jeg lige... Ja, hvis I ligger og hugger hinanden af, jeg ligger og tæsker rundt hernede, så er jeg klar. Nej, jamen! Er I klar, jeg kan mærke, at jeg er ved at fange Stefan? Ej, han har kørt af banen! Prøv at se, jeg skyder med beskidkanon! Jeg kom på anden pladsen. Ej, mand, det var en stor sejr. Det var en stor sejr. Det, prøv at lave sejr samme gang. Hold kæft, hvor er det godt, mand. Nå, er I klar til en rematch? Altså, er I klar til at... Så skal I også sætte ordentligt fra start, ikke? Ja, det der med, at I ikke er ude og under det. Nej, kører af nu. Prøv lige så her. Så har jeg, fordi jeg vandt matchen, så har jeg fået... jeg har vundet et loot drop awarded. Kan jeg vide, hvad jeg egentlig har vundet så? Åh, en ny kanon, mand! Radiant Beam. Den er så monteret på bilen, så det vil sige, næste gang jeg kører derude, så kan jeg skyde med min Radiant Beam. Fuck, hvor fedt. Sådan der. Hvorfor ikke ud af starthullet, mand? Hvad siger du? Wow, jeg skød Stefan. Jeg skød Stefan. Jeg skød Anders. Du kan da glemme det, mand. Ja, du havde sådan en turbo-knap, eller hvad? Hvad skete det, når jeg blev ramt af det andet? Hvem var det, der skød i svin? Mere bare på. Det kan I bare få. Øj, fem omgange. Ja. Jo, stop. Nej, jeg bliver ramt nu. Er det dig, din satan? Nej. Ud af bag nu. Nej. Nej, jeg bliver for mega mange skud. Nej. Okay, det her Anki Overdrive, det er simpelthen for fedt. Lige nu kører Anders og Stefan, og min bil er sat på robot. Og det betyder jo faktisk, at selvom man er alene, så kan man godt have modstandere med alligevel. Det er da for fedt, mand. Allerede nu er der kommet mange forskellige biler, blandt de her Super Trucks, som der gør, at man kan få endnu flere game modes med. Altså, jeg skal hjem og rode med det her hele weekenden. Okay, drenge. Forfra, jeg skal være med igen.